Fantastisk. Jeg har lavet en sort baggrund her, og så har jeg det lag, jeg egentlig arbejder i ovenover. Og man kan selvfølgelig gøre nogle forskellige ting. Hvis jeg for eksempel gerne vil have en stroke rundt i kanten, nu gør jeg det bare sådan lidt manuelt. Jeg markerer og siger, her kunne det være fedt at have sådan en streg rundt i mit tilfælde, siger vi bare i skrigerød. Når jeg har min markering her, altså min marki, jamen så kan jeg gå op under edit, sige stroke, og så vælge, hvor mange pixels det skal være, om den skal være lige mange, altså 15 pixels på hver side af stregen, eller om det skal være kun indvendigt. Nu kan vi tage 20 pixels indvendigt, og jeg har nu en rød kant rundt, hvis det var et grafikelement. Nu synes jeg, det er så ud af helvede, så jeg fortryder lige. Og jeg husker, jeg kan kun fortryde én gang i Photoshop, medmindre jeg holder alt-tasten ned også. Så fortryder jeg længere tilbage. Stroker lige igen. Og så tager vi 8 pixels i stedet for. Sådan der. Det var nok lidt bedre. Nu lader jeg det her lag være for sig selv. Og laver et nyt lag, hvor jeg laver noget nyt oveni. Det kunne være, det var her, jeg skulle hente et billede ind. Jeg kunne gå ind på Google og søge på... Nu har I jo et eller andet bestemt træ, nu tager vi bare det her træ. Det kører lidt langsomt. Når jeg nu har fået det her træ, jamen så vil jeg tage og paste det ind i Photoshop. Den kommer så automatisk med et lag for sig selv. Så lige nu har jeg et ekstra lag, jeg kan lave noget i lige om lidt. Det samme gør sig gældende, hvis jeg tager mit type tool, det er herinde, jeg vil have min tekst. Nu fjernede den det lag, jeg havde før, og så skriver den tekst ind. Hvis jeg vælger det her type tool og begynder at skrive, dette er et træ, som er, så laver den bare sådan en lang ting. Og det er selvfølgelig forholdsvis træls, hvis man gerne vil have meget tekst ind omkring ens træ. Nu vil jeg lige prøve at kopiere det her billede. Og så skal vi lige se, om der er noget tekst omkring træet. Nu paster jeg lige billedet ind i... det ser sådan der ud. Og jeg kan scale det ved Ctrl T for Transform. Hvis jeg ikke holder Shift nede, når jeg trækker i hjørnet, så risikerer man, at træet bliver sådan rimelig for strukket. Så jeg holder lige Shift nede og placerer nu mit træ heroppe. Hvis jeg gerne vil have, at det ligger under den røde streg, så kan jeg tage træet herhen. Jeg er inde på en hjemmeside nu, og der står en masse tekst, jeg skal bruge om det her træ. Der står faktisk alt det her tekst, det skal jeg bruge. Hvis det var, at jeg trykkede her med mit type tool inde i Photoshop, så ville der komme en meget, meget lang linje med tekst. Så for at lave en tekstboks, så skal jeg trække tekstboksstørrelsen. I det her tilfælde, sådan her. Og så kan jeg paste min tekst ind. Jeg kan sige Ctrl A for alt, og jeg kan gå op for oven her og vælge, hvordan min tekststørrelse skal være, 14 måske. Jeg kan åbne min i window, min character palette, hvor jeg får nogle flere muligheder, hvis jeg vælger, der skal flere options. Der kan jeg for eksempel sige, jamen afstanden mellem linjer skal være 18. Det må godt være lidt mere, det her. 24 for eksempel, skriftstørrelse 16, skriftfarve, det må gerne være hvid i det her tilfælde, og så skal det ikke være den her mob skrifttype, men måske en, hvad ved jeg, Myreal Pro. Det her vil jeg til at stå hernede, så skal jeg måske have min overskrift, der kan jeg måske bare... Sådan der, det hedder mit træ. Og jeg vælger lige en anden farve på det. Jeg kan suge farven op her i rød. Sådan, så har den samme farve. Jeg vælger en kæmpe størrelse. Det var meget stort. Jeg vælger den her størrelse. Egentlig skulle det hedde flot. Men der kom til at stå flot. Sådan der, det er den latinske betegnelse for den plante, jeg nu har lavet et skilt til. Hvis man gerne vil have noget mere
hvad hedder det, grafisk, flere grafiske elementer i, i ens billeder, og man synes måske, det er blevet lidt for, kedeligt at se på. Man gerne have, kan man ikke lægge noget snask ind i det her billede? Sådan noget grafikstøj. Og det er der mange, der gør. De bruger noget, der hedder brushes til det. Og jeg tager lige og laver et nyt lag hernede, hvor jeg gerne vil have nogle brushes ind. Ens brush ligger herovre, det er jo en pensel. Og den har nogle tools, som ligger inde under window, og så den, der hedder brush, eller F5. Her kan man vælge forskellige brushes. For eksempel kan man tage sådan en her, nu tager jeg lige med en rød. Når jeg tegner med den, så laver den sådan en rød streg. Jeg har lige i øjeblikket valgt, at den skal have en gennemsigtighed på 45%. Hvis man gerne vil nulstille alle sine brushes herinde, skal jeg lige se, jeg tror man højreklikker, så siger man reset tool, og nu er det så tilbage til sådan det her værktøj var, da programmet kom fra fabrikken. Brushes findes i mange forskellige udgaver. Hvis jeg nu går ind i den her brush presets, så kan I se, især hvis jeg klikker her for oven, at man kan hente en masse forskellige brushes. Man kan også loade brushes, som man har hentet for eksempel fra DeviantArt eller andre kunstneriske hjemmesider, hvor andre har designet brushes til jer. Der kan jo ligge nogle forskellige brushes, og jeg har hentet nogle. Og vi kan lige prøve at kigge, om der ligger et eller andet, som har noget med noget natur at gøre. Inde i min, nu skal jeg lige se, om der ligger her, om jeg skal have loadet dem. Der ligger nogle blade, det er nu ikke nogen, der, det er nu en, der ligger i forvejen i Photoshop. Lige nu vil den lave bladene som sådan en, I kan se, at der er en masse elementer herover i, den gør et eller andet med shape dynamics. Den ændrer noget scattering, altså spreder det ud, og den ændrer nogle forskellige ting. Og I kan se, det ser sådan her ud, når jeg kører henover. Hvis man synes, det her blev for voldsomt, jeg lægger lige den her herover. Det gør jeg så ikke. Hvis man synes, det her blev for voldsomt, jamen, så kan man måske køre opacity lidt ned, og så bare sige, jeg vil gerne bare lige have lidt blade her. Jeg skal lige se, hvordan det ser ud på projektoren. I kan ikke se det der. Så kan jeg sige, at jeg vil gerne have nogle blade hernede. Jeg kan gå ind og skifte farve i den anden side for eksempel. Og så sige, jamen så vil jeg have nogle hernede. Og så videre. Og brushes findes i rigtig, rigtig mange forskellige udgaver. Og som man kan hente på nettet. Der er nogen, der er blomst. Så nu skal jeg lige prøve at se, hvad jeg har liggende. Prøv lige den der. Vi vælger lige en anden farve, så I kan se, hvad der sker. Og det skulle nok ligge. Men er I med på, at man kan bruge brushes? Der findes også nogen, som bare er sådan noget baggrundsstøj. Der ligger en. Der for eksempel. Det, der står herude af tal, det er størrelsen på brushen. Det er altså 2462 pixels. Den her brush er. Den er altså rimelig stor. I kan prøve at se, at min brush er rimelig stor. Kan I se den op? Og hvis jeg nu lige går tilbage i mine layers, og så var jeg det jo så heldigt, at jeg lavede det her i et lag, så nu kan jeg gå ind og fjerne den, og tager lige bunden, og så kan jeg sige, at jeg vil faktisk gerne lige have sådan et noget grønligt. Kan I se? I kan næsten ikke se det. Så jeg lige opacityen sætter op. Hvis man nu gerne vil have et eller andet baggrund, der var sådan et eller andet mønsteragtigt, jamen så kan man bruge brushes til det. Og på et eller andet tidspunkt får man måske et eller andet, som ser sådan, ved jeg ikke, forholdsvis professionelt eller fedt ud. Ved at bruge brushes i Photoshop, ligger her, og man åbner værktøjet på F5, eller ved at gå op på en window, brushes, og det er den der brush presets, at man henter brushes. Og I må gerne google det, hvis I vil, cool brushes, Photoshop, der er masser på nettet, man kan hente. Og de er gratis.